bliver det altså til en foreløbig 1-1-stilling. Peter Møller, skal han gøre det? Scoring af Peter Møller, nummer 32, som de jo nok kalder ham herinde i parken. Scorer det, der meget vel kan gå hen og blive årets mål, og farmspillerne er utrolig skuffet, mens FC København redder æren i absolut sidste sekund på et dommedagsbrøn af Peter Møller. Banker den op i krydset fra 25 meters afstand, og viser han altså sit dræberinstinkt, Peter Møller. Lad os lige tage et kig på Peter Møllers dommedagsbrøn. Her kommer det. Værsgo. Fra en 20-25 meter direkte op i krogen og bringer glæde på nederse, gør han Peter Møller. Det er stensikkert. Det her, det var nok det bedste, jeg nogensinde lavede.